opstandelsessøndag. Vi har haft en fantastisk nadver, påskegudstjeneste i torsdags, hvor vi spiste lam og usyret brød, og vi fejrede påsken på jødisk vis. I dag skal vi gå ind og faktisk tage den derfra, og så se, hvad skete der egentlig lige i påskedagene. Så jeg spoler lige tilbage til sidste søndag, hvor vi havde palmesøndag. Mens jeg taler, så har jeg aftalt med Marie, og jeg vil gerne bede Marie Mosteskov om at komme herop på scenen her cirka. Jeg tror ikke, vi kan gøre det. Går det? Måske skal vi have den sådan der. Sådan. Og vi har aftalt, at mens jeg prædiker, så kommer der et billede. Og jeg har nogle forslag, men jeg har også fået at vide, at hvis jeg tager mig af prædiken, så tager Maria sig af billedet. Yeah. Så det var en fair arbejdsfordeling. Vi spoler helt tilbage. Ja, klog arbejdsfordeling. Tak, Peter, for det. Vi spoler helt tilbage til sidste søndag, hvor det var palmesøndag. Og jeg vil gerne bede nogle af børnene, fordi faktisk var det Jesus og børnene, der var hovedpersonen palmesøndag. Fordi det var sådan, at et jødernes historie, der havde jøderne, når de var kommet i problemer, så havde de råbt til Gud og sagt, Gud, vi er i problemer. Og så havde Gud sendt en befrier. Gud havde sendt David, Gud havde sendt Moses, Gud havde sendt Samson, Gud havde sendt dommere og befriere, som havde været kommet ind og reddet jøderne. Og nu var det sådan, israelitterne var i problemer igen. De sad faktisk i problemer til i halsen. Så nu skal børnene forestille sig, vi har et problem. Det nemmeste er faktisk at forestille sig, lidt ligesom under besættelsen i 40'erne, i starten af 40'erne, der var danskerne, der havde vi et problem, der var vi besatte. Og på samme måde så sad jøderne i problemer til halsen, de var blevet besat af romerne. Men Gud havde ladet fremstå en befrier. Og der skal vi have børnene frem, fordi nu har jeg godt nok ikke aftalt det her med nogen. Øj, det er jo nogle fantastiske grene. Men det var sådan, at de fejrede. Børnene, de fejrede. Simpelthen. Ja, det var et påskeæg. Det har ikke noget med det her at gøre. Bare væk med. Nå. Kan jeg få nogle børn op til at have sådan en gren her? Jeg tror, der er to buketter her. Tak, Christel. Du får sådan en her. Kan du også tage en gren der? Sådan. Og så skal I forestille jer, at nu kommer ham, som bare tryner besættelsesmagten. Han hedder Jesus. Og alle børnene, også de voksne, der var mange voksne, de holdt også på, yes, det er ham, der kommer ind og tryner besættelsesmagten. Så der var et råb og et skrigeri, ligesom på en fodboldstadion. FCK! Nej, altså, så råbte de bare. Så råbte de, Hosianna! Davids søn! Velsignet være ham, som kommer i Herrens navn. Og de råbte, og de svingede med grene og sagde, Hosianna! Hosianna! Og der var faktisk også nogen, der tog jakkerne af. Og de havde nok også taget mobiltelefonen ud først. De tog jakkerne af. Tog jakkerne af og smed dem simpelthen. Værsgo! Så er der banevej! For at Jesus, han kunne komme. Og det var sådan, at når Jesus, han kom ridende på sit æsel. Nu har jeg hverken fået æsel eller noget med. Men når Jesus, han kom, det var sådan, den port, han red ind af. Der lå kasernen. Den lå til højre. Der var hele besættelsesmagten. Så når man rider ind af porten, så skulle man bare lige dreje til højre. Fordi der var alle romerne. Men når Jesus, han kommer ridende på sit æsel. Så i stedet for at dreje til højre ind på kasernen, så drejer han til venstre ind i templet. What? Hvad var det, der lige skete der? Jesus, han skulle jo smadre romerne. Og så går han bare i kirke. Og hvad var det, han lige lavede i kirken? Nu skal jeg fortælle jer. Er der nogen, der har en pisk? Nej, okay. Han tog simpelthen et ræb. Og det var den måde, han kom ind i kirken på. Han sagde, ud! Og så begyndte han at svinge. Med pisken, han væltede mikrofonstativer og ovler og bas og lydanlæg og så videre. Han sagde, tror I virkelig, at kirke handler om at spille på trommer? Tror I, det handler om bas og klaver? I fatter slet ikke, tror I, det er lyd og lys og sådan noget, kirke handler om?
fatter ikke, hvad kirke handler om. Hvad tror I? Hvad tror I, de gode kirkefolk, de tænkte? Hvad siger Frederik? Man kan godt forestille sig, det er faktisk meget fair. Jeg ved ikke, om I nogensinde har set en mand, hvor sikringen lige gik der, ikke? Bing! Der var lige et eller andet, der slog klik, og sådan opførte Jesus sig. Inde på templet, der var der buer med duer, og der var geder, og der var okser, og der var penge, og så videre. Han tog det hele, der står, han væltede det. Prøv lige at forestille jer, i kirken lige pludselig, så begynder duerne at baske rundt indenfor, og derovre i hjørnet, der står der en ged, som går rundt og tænker, Simon, Jesus, du har jo splittet hele vores kirke ad. Det Jesus han gerne ville, det var, prøv nu at høre efter, I går jo ikke i kirke for at imponere Gud. Gud kender jeg jo godt. Hvis I virkelig vil imponere mig, så vær gode ved hinanden. Så vær gode ved hinanden. Elsk hinanden. Det vil imponere mig. Men det der med, at I går og snyder hinanden, og så står der og offrer en hel okse for penge, I har snydt, det imponerer mig overhovedet ikke. Og så går han ind og siger, mit hus skal kaldes et bedehus. Mit hus skal kaldes et bedehus for alle folk. Alle mennesker skal komme og søge mig. Så Guds tjeneste handler ikke så meget om musik og trommer og mad. Det er alt sammen fint nok, men hvis det ikke sigter hen imod Gud, så er det ingenting værd. Musikken her skal sigte mod Gud. Maden skal sigte mod Gud. Fællesskabet skal sigte mod, at vi møder den levende Gud. Det er det, Guds tjeneste handler om. Det var det, Jesus han slog fast. Det var det, der fik ham til at blive rasende på de religiøse. Han sagde, I har ikke fattet det. I gør Guds lige vej. Den gør I kroget. I gør det svært for mennesker. De bliver forplumret. De kommer ind i kirken og tænker, nå, er det det, Guds tjeneste handler om? Derfor blev Jesus vred. Og det er vigtigt, at vi har den beretning med også. Fordi Jesus han kom ikke for at etablere en ny religion. Han kom for at give sit eget liv. Amen. Det var det, som var pointen. Han kom ind, og så ryttede han alle de religiøse. Og alle de religiøse, de stod og tænkte, yes, nu bliver romerne tæsket. Men de fik selv tæsk. Fordi de havde ikke forstået, hvad det Jesus han var kommet for at gøre. Hvad det egentlig handlede om. Tusind tak til jer, rekvisitører. Tusind tak til jer to. Kan I ikke lige give dem en hånd? Jeg snupper det der igen. Tak skal I have. Fordi så nærmede tiden sig ved den jødiske påske. Nu skal vi i gang med den næste. Fordi hele ideen var faktisk, at Jesus han kom ind, og så tager han de allerbedste religiøse mennesker. Og så siger han, det er ikke godt nok. Hvad er det, Jesus han siger? Han går ind og siger, de allerbedste religiøse mennesker, jeg kan godt fortælle jer, selvom vi så anstrenger os, så når vi ikke farisæerne til sokkeholderne. De kunne Bibelen udenad. Det var sådan, når deres planter de spirede op, så sad de og talte hver tiende blad, det går til templet. Come on. De var meget, meget ihærdige i deres gudstyrkelse. Meget, meget retfærdige. Men hvad var Jesu pointe? Han var, frelsen kommer ikke fra mennesker. Ligegyldigt, hvor meget I anstrenger jer, så kommer frelsen ikke fra jeres anstrengelser. For Jesus han skulle ind, og han skulle give sit liv, og han vidste det. Der var ingen, der tog det fra ham. Han ville selv give det. Og derfor så indstiftede han også nadveren. Og nu skal vi faktisk holde nadver. Fordi Jesus han ville vise, hvorfra kommer nadveren, eller hvorfra kommer frelsen. Og det er det næste. Det næste dramastykke, det er simpelthen Guds eget påfund. Randi, vil du ikke hjælpe mig? Fordi påsken, den handlede om, at Gud havde befriet israelitterne og vundet sig et folk. Jesus, han gik ind på tempelpladsen og sagde, hele den her ordning her, templet her, det bliver brudt ned. Men om 3 dage, så bliver der rejst en ny ordning. Om 3 dage, så bliver der rejst en ny ordning, og folk de fatter ikke, hvad sker der? Vil han bryde hele templet ned og lave et nyt tempel? Vil han lave en ny religion på 3 dage, der er blevet bygget så mange år på det her? Hvad er det, han snakker om? De vidste ikke, at det Jesus snakkede om, det var ved hans eget læme, ved hans død og ved hans opstandelse. Der ville han lave en ny pagt. Farisæerne forstod det ikke. Jesus han profeterede om, hvad det var, der ville ske. Og den pagt, den indstiftede han netop ved brød og vin.
Og i evangeliet står der om, hvordan at han ved måltidet først så tog han kalken, og det var sådan, at der var forordnet, at man skulle drikke krydret most eller vindruesaft eller vin til påskemåltidet. Og Jesus han tog, ja, jeg tror vi gør det på den her måde her. Han tog bægeret, og så velsignede han det. Han tog simpelthen sådan en kalk her, så sagde han, om lidt, så skal mit blod udgydes for jer. Men det er i orden. Det er i orden, at mit blod, det bliver udgydt. Fordi det blod, det bliver til jeres retfærdiggørelse. Det blod, som jeg giver, det offer, jeg giver, det bliver jeres sejr. Det bliver min sejr, og det bliver jeres sejr. Det, som ser ud som et nederlag, det kommer jeg til at vende til en sejr. Så han velsignede kalken, som var et symbol på hans blod. Symbol på det blod, der skulle udgydes. Og så tog han brødet efter måltidet. Og så brød han det. Og sagde, det her, det er mit legeme, som brydes for jer. Han sagde, om lidt, så skal mit legeme slås i stykker og ødelægges. Men det er okay. Fordi når mit legeme, det bliver givet for jer, så bliver jeres behov, så bliver jeres sult stillet. Det her, det er mit legeme, som bliver brudt, men det er okay. Det er et offer for jer. Selvfølgelig vil I sørge, men I skal regne det for glæde. Amen. Og Jesus han sagde, hver eneste gang, som I bryder brødet, så gør det til et minde om mit offer. Når I bryder brødet, så mindes, at jeg blev brudt for jer. Når I drikker druesaften her, så skal I mindes, at mit blod blev udgydt for jer. Og jeg vil gerne opmuntre jer alle sammen til at være med i det her drama her. Det foregår på den måde, at man tager en bid brød, og så dypper man det ned i druesaften. Og så mindes man, at Kristus blev brudt for os, og hans blod blev udgydt for os. Jeg tror, jeg sætter det ned ved et bord der. Så vil jeg opmuntre jer til simpelthen bare cirkulere op forbi bordet og tage del i nadveren her. Værsgo. Og det er fantastisk at læse om, hvordan Jesus han bruger noget helt almindeligt. Brød og vin til at fortælle en fantastisk historie om hans offer, hans død for os. Hvordan det både er, hvad kan man sige, både hans blod og hans legeme, der blev brudt for os. Vi holdt påskemåltid i torsdags. Og jeg synes, det var interessant at se. Vi var 40 mennesker og havde 7 lammesteg, tror jeg nok. Og jeg sad bare og tænkte over, når jeg læste om beretningen, så skulle hver familie dele et lam. Jeg ved godt, det var måske ikke et kæmpe stort lam. Men der var ingen tvivl om, at når en familie deler et lam, så er hovedmåltidet, det er kød. Altså, jeg ved ikke, om I kan huske i torsdags, der var rigeligt med kød, og der var kun 7 lammekøller til 40 mennesker. Vi har spist lammekølle 2 dage nu allerede. Men når en familie deler et lam, så er der rigeligt. Så er hovedmåltidet lam. Og det synes jeg er interessant, at det handler om, det nadveren handler om, det var lammet. Jesus vidste, hvad det var, der skete. Da Jesus han havde, der står så videre, at de sang lovsangen, og det prøvede vi også at gøre i torsdags. Det er sådan, at der er 15 salmer, der passer ind i den jødiske nadver fra salme 120 til salme 135. Det er sådan de lovsange, man synger. Man synger ind for hvert trin, mens man stiger op til helligdommen. Der er 15 trin opad der. Og jeg vil tro, at det var nogle af de lovsange, som Jesus sang sammen med sine disciple. Og så, da han havde sunget lovsang, så gik han ud i Getsemane have. Og i Getsemane have, der bad han.
Og mens han beder, så kommer Judas. Og Judas, han kommer, og så siger han, ham, som jeg har det allerbedst med. Hvem er det, man kysser? Hvem kysser man? Man kysser sin kone. Man kysser jo ikke vildt fremmede mennesker på gaden, vel? Man kysser dem, man har det bedste forhold til. Så soldater, hold øje med ham, jeg kysser. Ham, jeg har det bedste forhold til. Det er ham, jeg forråder. Sikke en bandit. Der er ingen grund. Man kan ikke undre sig over, at når Judas han kommer hen, giver Jesus et kys, så siger Jesus tørt, nå, forråder du menneskesønnen med et kys? Fordi Jesus vidste jo godt, hvad det var, der skete. Og lige der blev Jesus taget. Han blev ført til først fra Herodes og så til Pilatus. Og han bliver uskyldigt dømt, og han bliver givet hen til at blive korsfæstet. Og det er det, Maria er ved at male op på korset, eller op på maleriet, at hun ved at male et kors, ja. Så. Ved at male korset. Ved at male, hvordan at Jesus var nødt til at dø, men også hvor skidt det stod til med os. Fordi lige netop der, hvor Jesus han kommer, prøv at forestille dig, Guds søn kommer. Det er da en ret god chance for at få sin sag i orden med Gud. Brugte vi menneskene? Hvordan brugte vi den chance, Gud gav os? Han sendte sin egen søn, og vi tænkte, altså jeg ville da tænke, hvis Jesus stod her, så ville jeg tænke, wow, nu har jeg en mulighed for at snakke med Gud. Nu er vejen banet. Men brugte menneskene det? Nej. Menneskerne klyngede ham op på et kors. Så skidt stod det til med mennesker. Og da Jesus han var blevet dømt, så blev han, nu er det her bare et sådan. Så står der, så blev han afklædt, og så blev han hængt op på et kors. Nu kan jeg ikke finde ud af sådan noget her. Men bare for at illustrere, det var ikke for sjov. Det var faktisk ikke særlig sjovt. Jesus han hang på korset, og jeg prøver lige at hænge her. Kan man ikke det? Ja, I holder bare. Sådan. Det har jeg ikke lyst til, det her. At hænge på et kors, og hænge i sin arm, og hænge og blive spottet og gjort nar af. Selv på korset ville de gøre grin med Jesus. Sådan at da Pilatus han havde skrevet, jødernes konge, Jesus Nazareren, jødernes konge, så sagde de, at det sagde han bare. Det var bare noget, han sagde. Det var noget, han selv havde fundet på. De ville gøre grin med ham selv på korset. Men der på korset hænger han. En af de ting, som vi snakkede over, hvad var det egentlig lige, der skete på korset? Jesus, han hænger der. Ja, Frederik? Nogle folk, der efter at han hængte op på korset, så blev spyd ind i ham. Det er rigtigt. Der var en vagt. Er der en vagt, der lige ville hugge mig i siden? Blødt. En med et svær. Det er godt, Vincent. Jeg hænger lige her. Passer på, at jeg ikke taber balance. Herovre. Som om det ikke var hårdt nok at hænge på korset, så blev Jesus også stukket i siden. Og en tornekrone. Han var blevet pisket. Blodet var løbet. Der står om, at ved hans stripes, ved hans piskeslag, der er vi blevet lægt. Ved det blod, som flød ved Kristus, der var der lægedom for os, ved hans offer. Og mens Jesus hænger der, så siger han, i dine hænder overgiver jeg min ånd. Før det, så råber han højt. Er I klar til, at jeg lige råber højt? Rykker lige mikrofonen lidt ud til siden. Okay. 1, 2, ja, jeg får lidt øvelse. Han skreg, og så råber han, det er fuldbragt! Det er fuldbragt! Det er fuldbragt! Og der vil jeg godt lige have en lille parentes. Nathanael, sidder du med en iPad? Prøv lige at komme herop. Prøv at tage iPad'en med. Vi sad nemlig og snakkede om det i går, og mine sønner, de kan godt lide at spille computer. Så sad vi og snakkede om, hvad betyder det her? Det er fuldbragt egentlig. Hvad sad du og spillede?
Sad du ikke og spillede? Nej. Nå, skal vi lige se. Der er garanteret et eller andet spil, der er aktivt her. Jeg kigger lige. Nå, du har en kode på. Kan du ikke finde et spil frem? Angry Birds for eksempel. Angry Birds. Ja, pas på med at sidde med iPad. Det kender jeg ikke, det der spil der. Et eller andet spil. Kan du finde Angry Birds? Hvad betyder det her fuldbragt? Hvad betyder det? Det er fuldbragt. Selvfølgelig betød det, at det Kristus var sendt til jorden for at gøre færdigt, det havde han gjort. Det havde han fuldbragt ved sin død. Men nu har vi Angry Birds her. Er nogen, der spiller Angry Birds? Vær ærlig. Er nogen, der spiller Angry Birds? Ja, alle børnene der. I ved godt Angry Birds. Yes, Marie, det er godt. Angry Birds, det er sådan, der er forskellige levels i Angry Birds. Er vi enige om det? Og man kan ikke gå videre i det næste level, før man har gjort det første level færdig. Alle med? Alle med så langt? Det er dybt, det her. Det er meget dybt. Det er sådan, at der findes forskellige levels. Og man er nødt til at gennemføre level 1 for at gå videre til level 2. Når Jesus hænger på korset. Welcome back, Simon Marker. Ups. Så spinder man. Så kan man ikke komme videre fra 2. Der er en hængelås på. Det er et no-go. Man er nødt til at klare level 2 først. Er I med? Alle jer, der sidder og spiller? Noah? Ja, må jeg lige lade den stå der? Prøv at se her. Der er en hængelås på. Man kan ikke komme videre. Man kan ikke komme over i level 3, før en level 2 er gjort færdigt. Så det der egentlig, det her fuldbragt, betyder jo faktisk level completed. Level completed. Der er en, der har gennemført det for os. Hvad betyder det, når det level er blevet completed? Har vi så brug for at gennemføre det? Nej, det er det, der ligger i stedfortrædende død. Han gennemførte det. Han bragte det til fuldendelse, fuldkommen gørelse. Sådan at vi kan gå videre til næste level. Fordi han har sagt, level completed. Det betød det. Det er fuldbragt. Børn, det er til jer. Jeg prøver at tale jeres sprog, men når I sidder med jeres computerspil og tænker, wow, jeg skal lige gennemføre det næste level, fordi så åbner det næste level sig, og så kommer der et eller andet helt fantastisk. Er det ikke rigtigt, sådan spiller man computer? Man sidder og gennemfører næste level. Hvad? Ja, det ved jeg godt, men jeg prøver at sige, prøv ligesom. På en måde. Det her level completed. Gud, han banede en vej til himlen. Han gennemførte det. Han bragte det til fuldendelse. Han har en gang for alle ved sit offer bragt os til målet. Han vandt, for at vi kunne være sejrherre med ham. Han var sejrherren. Og vi behøver ikke at gennemføre det, han gennemførte, for at være sejrherre med ham. Det er det, der ligger i den stedfortrædende død. Du behøver ikke at spille videre. Tak til Nathanael og hans iPad. Så, Frederik, tak skal du have. Det her, det var historien om korset, fortalt på en lidt alternativ måde. Jesus, han døde, og han blev lagt i en grav. Det skal vi have, fordi det er det, søndagen i dag handler om. Jeg ved ikke, om jeg kan bære det her væk. Det går. Kan vi, Peter, kan vi få en grav? Jeg vil gerne have en stuntmand nu. Yes, nu bruger vi en stuntmand. For Jesus her, han fik navlemærker, han var død, han blev stukket i siden, og så blev han lagt i graven. Så, ned og ligge. Jesus, han var død der, sådan. Og han fik lagt et klæde over sig. Så. Og så blev der rullet en sten væk. Den sten her vil jeg gerne give lidt opmærksomhed. Fordi der kom nogle kvinder til graven. Har vi en kvinde til graven? Der var en kvinde, der var på vej til graven. Og hun gik og bekymrede sig. Hvad var hun bekymret for? Hvad gør vi lige med den sten? Hvordan får vi den sten rullet væk? Og den sten, der var blevet lagt, er der nogen, der ved, hvorfor stenen den blev rullet fra graven? Ja, Frederik? Det var for at forhindre ham. Det var faktisk for at forhindre ham i at smutte. Og for at forhindre disciplen i at stjæle hans legeme.
Og hvad var det mere? Har vi nogle soldater? Frederik, og du var en af soldaterne. Samuel, kom. Tag et svær og et skjold. Har vi ikke et svær? Vi har et. Se her, du får lov til at regere. Du får lov til at være den, der bestemmer. Du har guldskjoldet. Har vi et sølvskjold også? Vincent, havde vi ikke et sølvskjold til dig? Er der nogen, der har et skjold? Vi kan godt bruge to vagter. Nå, så står du bare her. Ja, sådan. Perfekt. Du får sølvskjoldet, og så tager man her. Altså, jeg har ikke set soldater sådan her. Tag lige mod Lunds svær. Sådan. Ikke? Hvad er det, man siger? Ej, jeg har set for mange film, hva'? Hvis du går derover, Vincent. Du går derover. Sådan. Så har vi soldaterne. Må jeg lige spørge om en ting? Hvis man kan opstå fra de døde, er man så bange for soldater? Nej. Vel? Og når man kommer til graven, og Jesus er der, er man så særlig bekymret for en sten? Hvis man kan opstå fra de døde, er en sten så et problem? Kan en sten forhindre en, som kan opstå fra de døde, i at opstå fra de døde? Nej, vel? Jeg kunne godt tænke mig lige at overføre det lige til jer, også alle jer voksne. Der er nogle gange, at vi har fokus på en sten. Der er nogle gange, vi tænker på, hvordan i alverden skal jeg lige komme ind til Guds kraft? Er der nogen, der har oplevet, at man har gået og bekymret sig og tænkt, det her, det bliver svært. Ik? Men inde på den anden side af det her, der kommer Gud og møder mig. Jeg vil gerne minde dig om, at Gud, han er mere end mægtig og i stand til at vælte alle forhindringer af vejen for at komme og møde dig. Amen. Det handler det også om. Det handler om, at stenen blev rullet bort. Hvem rullede stenen bort? Nu skal vi have den næste statist. Så skal vi faktisk have kvinden, du skal være lidt over i den ene side. Og så står der, så kom der en engel, der steg ned. Og så skal vi lige have vagterne. I falder simpelthen ned på jorden, ned og ligge på maven. Ah! Og så englen sagde, hey, I'm Gabriel. Eller sådan noget lignende. Så ruller du lige stenen væk med en fod. Svung! Gud fjerner stenen. Gud fjerner stadig sten. Gud fjerner stadig sten. Opstandelseskraften er tilgængelig for dig og mig. Lad være med at gå og bekymre dig om sten, som er i din vej. Guds kraft er til stede også den her formiddag. Jeg ved ikke, hvad der er din sten, men jeg ved, at Guds kraft, den er tilgængelig, og den er også mægtig til at fjerne sten. Måske bare det, at du er her, det har du måttet overvinde flere sten for at kunne komme her i dag. Jeg har bare en hilsen til dig. I dag, ligesom alle andre dage, så er Guds kraft tilgængelig for dig. Amen. Den kraft, som opvakte Kristus fra de døde. Nu skal vi have Kristus op fra de døde. Det var ikke sådan en sløv en, det var yes! Nu, now we mean business. Eller sådan noget lignende. Ej, jeg ved ikke, hvad Jesus han tænkte. Sagde den nu. Ja, nu går vi i gang. Ja. Jesus han opstod fra de døde. Og jeg vil gerne have stenen, at I tænker på stenen. Det kan være alle mulige ting, bekymringer, hvor jeg tænker, åh, jeg kan vide om Gud, han egentlig vil et eller andet. Kan vide. Altså, du ved Gud, han er mægtig, og du ved Gud, han er villig, men du tænker, jamen, er den her sten for stor for ham? Nej, det er den ikke. Forstår du, hvad det er, jeg mener? Jeg håber, I fanger. Jeg har selv gået og grundet lidt over, hvorfor gik hun og var bekymret for stenen? Når Kristus opstod fra de døde, så er der ingen grund til at være bekymret for en sten. Og nogle gange så går jeg og er bekymret for, om Guds kraft, som er mægtig til at frelse mig, som skal bevare mig ind til den yderste dag og rejse mig op for de døde, om den nu også kan tage sig af mine evner til at være far, eller den skrantende økonomi, eller et eller andet. Hvis Kristus er mægtig til at vække mig op fra de døde, hvis han er mægtig til at frelse mig, så er han også mægtig til at rulle sten væk i mit liv. Amen. Jesus stod op for de døde. Jesus Kristus stod op for de døde. Han fuldførte løbet og står som sejrherre i dag og bliver fejret af os. Og kunne godt tænke mig, nu kigger vi over her. Korset var for os alle sammen.
men han tog det for os alle sammen. Hans opstandelseskraft kan blive din og min. Den løber i dag til os. Det er det, vi fejrer. Og det kan meget nemt blive noget meget, meget abstrakt. Derfor så har jeg spurgt Marie, om hun ikke vil tegne en vintergæk. Fordi det er ikke bare noget abstrakt. Det er noget lige netop ned i vores liv. Der, hvor det er allersværest. Fordi det kan godt være, at det gælder for alle mennesker, men gælder det også for, og så kan du selv udfylde, gælder det også for den et eller andet. Jeg ved ikke, hvad du går og bekymrer dig over. Jeg ved ikke, hvad du går og bekymrer dig over. Jeg kunne nævne masser af ting. Småsygdomme, store sygdomme, lockout. Ja, børnepasning i den næste uge. Vores problemer er jo nærværende. Vores problemer er nærværende, og vi kan gå og bekymre os og bekymre os og bekymre os om den, selvom vi ved, at Kristus er stået op fra de døde. Så kan vi nogle gange ikke fange, at det, at Kristus stod op fra de døde, det, at der kom liv ud af hans død, gælder det også vores dagligliv. Jeg vil godt tænke mig, at I har den store, det store billede. Alle mennesker, selv de bedste af os, de var kasseret. Der var ingen, der var gode nok til at, opfylde Guds retfærdighedskrav. Men Kristus døde for os alle sammen. En gang for alle. Level completed. Level completed. Vi kan gå ind i det liv med Gud. Det var sådan, at da Jesus han døde, så var der et forhæng, som revnede. Gud gemte sig inde bag ved det forhæng. Og da alle mennesker de tænkte, nu har vi dummet os en gang for alle. Vi kom til at korsfeste Jesus Kristus, Guds egen søn. Han var sendt til verden, men vi kom til at korsfeste ham. Eller kom til at komme til. Vi korsfestede ham. Nu har vi dummet os. Hvad skal det ikke blive af os mennesker? Vi har korsfestet Guds egen søn. Lige netop der revnede forhænget. Og Gud, som havde gemt sig bag for forhænget, han gemte sig ikke længere. Han var nu tilgængelig for dig og mig. Jeg vil gerne have, at vi i dag mindes level completed. Jesus Kristus har en gang for alle fuldført løbet, banet en vej, sådan at du og jeg kan leve hver eneste dag, hver eneste minut sammen med Gud i himlen. Det er ikke en abstrakt størrelse. Det gælder hver eneste lille blomst eller hver eneste lille sten i dit liv. Gud, han er nærværende i dit liv. Han er nærværende i sygdomsforløb. Han er nærværende you name it. Ja, jeg kan ikke, altså, fill in blank hedder det. Altså, det er en blankocheck. Hvorfor er det en blankocheck? Fordi Gud, han ikke giver os, hvad kan man sige, nærhed. Han giver os i overensstemmelse med sin nåde og hans rigdom i himlen. Er Gud rig i himlen? Det vil jeg tro. Bibelen, den prøver at sætte ord på det og siger, alt guld og sølv er hans. Han har jo alligevel skabt det hele. Så Gud, set fra vores perspektiv, så er Gud rig. Og mere end det, det ved vi også godt. Gud giver i overensstemmelse med det. Og jeg snakker ikke bare om timelige behov. Jeg snakker om hans evne til at føre ting igennem i dit og mit liv. Yes. Jeg synes, det er fantastisk. Prøv at lægge mærke til korset, og hvordan at korset, det faktisk laver en udløber til vintergækken. Det synes jeg faktisk er ret blæret. Vidste du, at vintergækker, de formerer sig ved hjælp af... Nej, det er en løg. Det er en løg. Det er anemoner, der gør det med en jordstængel. Undskyld, jeg begynder at botanisere, men jeg er biologilærer i min fritid, eller... Åh, nej. Just kidding. Marie og jeg, vi er kollegaer og underviser i biologi og fysik, kemi og alt muligt andet, geografi også. Sådan en vintergæk, det er vel en løgplante, ikke også?
Og den spirer her fra korset. Og det vil jeg gerne, at I går hjem med en påskehilsen om. Level completed. Fra korset, der løber der en kraft ind i dit liv. Det er ikke en abstrakt ting. Det er en nærværende ting. Hver eneste lille blomst, hver eneste lille sten, du kan gå og bekymre dig om. Gud kommer til at rulle stenen væk i dit liv. Gud lad det komme til at spire igen. Amen. Amen. Det var familiegudstjeneste. Det var påsken illustreret med et maleri og med et improvisationsdrama. Yes, I må gerne give Marie en hånd. Nope.